wij zijn samen weg om te zitten. Maar wie is weet, wil wie leon het koe? Pro. Ik blijf wel fit. Die staan er mee. Ik sta er meteen naar het schapen gaan. Ik sta er mee. Ik sta naar het schapen gaan. Sådan her. Skal vi lige demonstrere trækket? Skal vi vise? Bytter. Skal vi lige se den smukke natur? Og trappen. Gå sådan her. Ja, jeg hopper med den. Starter med en pro her. Starter lige ud. Bare lige have det her ting op. Ja. Er du klar? Er du klar? Yes. Det kan hoppe ned, vel? Det er hoppe ned. Og så, nu skal vi så se nuben. Fuck, det gjorde næste. I det her. Du kan bare gå lidt længere ned, du kan hoppe ned dernedfra. Bare gå derned. Så går vi lidt videre. Nu går vi så hen til. Vi går op til dem her. Vi skal op på den her. Agtig. Jeg ved ikke, hvad vi kan kalde det. Du hopper simpelthen op. Ja, jeg hopper lige op lige om lidt. Så se. Og der er alligevel en halvanden meter deroppe. Ah, der omkring. Ah, ikke så halvanden. En lidt over en meter. Men nu skal vi så videre. Så skal man så herhen. Hen i anden. Derhen. Så hopper vi så ud over. Eller man skal bare ud over. Bare helt ud. Ja. Jeg har gjort det, alle. Ja. Men altså, det går ikke godt, men ja. Ja, er vi klar? Mega pro. Så I, hvordan han landede. Men nu skal vi så have nuben her. Lad os lige kigge derhen lidt. Ja, det er smukt. Fuck, du er tæt på lige nu. Tjek det lige. Hvad fanden der? Men er vi klar? Ja, til en nuke her. Flot. Mega godt for. Så går du bare så hen, du, langt hen, du kan. Ja, ja. Nej, nej. Eller noget. Ja. Skal du helt hen? Det skulle da være lidt langt.
Det kan jeg sikkert. Er du klar? Kan du tage den her? Jeg prøver at se, om jeg kan hoppe derop. Det er næste challenge, vi skal derop. Lad os se, hvad han kan. Den gamle dreng. Ja. Skal vi prøve at finde noget? Så lad os se, om vi kan finde noget rigtig godt. Vi har så ikke lige legnet den her video op, men... Jeg overhovedet ikke. Men vi tager det med. Jeg har en idé. Vi laver en speedrun. Ikke også? Ja, vi løber sådan en run. Okay. Ja. Altså, hvis kameraet ryster lige nu, så er det fordi, vi løber ret hurtigt. Okay? Det er klar. Ja. Okay. Først, der er nede i mål, vinder. Nu er vi pro. Hvad for en mål? Nede ved 45 zone. Ja, 3, 2, 1. Hvad fanden? Det var sgu da meget hurtigere. Pro er altså virkelig god. Skal vi se. Kan vi komme over vejen? Woo! Fand med overhældning. 2, 1. Jeg har en, Olle. Hvem kan tage min skridt over vejen? Er klar? Okay. Er klar? Pro. Jeg tæller. Ja, 1, 2, 3, 4, 5. Det var 1, 2, 3, 4, 5. Jeg hoppede hele vejen. Ja. Okay. Jeg er klar til dig. Du skal tage noget tilløb. Godt, Emil. Så vi ser, hvor meget det ryster, hvis man zoomer helt ind, og så løber. Er I klar? Okay, det behøves vi ikke at få med i den her video. Okay. Næste chance, det er simpelthen... Vi skal løbe ned over her. Ja, så skal vi... Skal jeg lige demonstrere? Prøv, skal jeg lige vise dig noget? Skal jeg lige demonstrere? Ja, du løber ned der. Skal du løbe op, Olle? Skal løbe op der, så løber du ned. Okay, jeg ønsker lige i solen. Jeg tænker, vi går det opad, Olle. Går det opad? Så gør det lidt mere challenge. Skal vi ikke løbe op ad? Jo. Okay, hvor hårdt gjorde du? Du gjorde det på 3 skridt, ikke også? Det er, hvor mange skridt man tager. Det var 4. Man tæller 4 skridt nu. Ja. Kom. Men jeg kommer til at lade være med at løbe, så. Lad os se. Ja. Ej, det var ikke skridt. Skal jeg lige se, om jeg kan slå den der? Lad os se. Nu skal vi lige se, og vi tæller ikke det med, hvor vi rammer den her. Okay, så... 2, 3, 4. Det var 4, men det var 3. Skal vi hurtigt prøve at se, om jeg kan lave 2? En 2? Ja, prøv at se. 1, 2, 3. Okay, så skal vi så prøve at afslutte videoen. Nej, vi er færdige. Jeg har en idé, vi skal hoppe over den postkasse. Okay. Tak fordi I så med. Jeg vil gerne
tryk på den røde knap, som vil gøre subscribe, og tryk ved klokken lige ved siden af, og gerne give et like. Eller like, sorry. Men hej.